Vi Unge og Scoop Models præsenterer i samarbejde med Sonofon, Gillette, Pink Industries, So Kiss Me, Topmodel 2005. Tag godt imod finalist nummer 1, Emilie, 15 år. Finalist nummer 2, Julie, 18 år. Finalist nummer 3, Julie, 14 år. Finalist nummer 4, Maria, 14 år. Finalist nummer 5, Nicoline, 13 år. Finalist nummer 6, Line, 20 år. Finalist nummer 7, Anne, 13 år. Finalist nummer 8, Freja, 16 år. Finalist nummer 9, Sofie, 15 år. Finalist nummer 10, Sofie, 14 år. Finalist nummer 11, Marika, 13 år. Finalist nummer 12, Karina, 16 år. Aftens konferencier er Anders Fjeldsted.